Og nu når vi skal ud til en brand, så er det meget vigtigt, at vi har vores brandtøj i orden. Dels for at beskytte os selv imod varme, men også dels for at beskytte os mod de giftige partikler, som en brand udvikler. Vi starter med at tage vores mundering på, indermundering, og det er meget vigtigt, at man har langærmet trøje og lam bukser på, således hvis der kommer nogle gløder ind under indsatsen, at man ikke bliver forbrændt. Det man også skal have på, det er vores brandstøvler og vores indsatsbukser. Vores indsatstøj, det er 3 lags, det vil sige, det består af 3 lag stof, som vi iklæder os. Skal vi have vores jakke på, og så skal vi have vores røgdykkerhætte, så vi ikke får brændt vores sønder og vores hår af. Nu har vi så fået selv vores branddragt på, for at vi kan gå ind i et røgfyldt lokale eller noget, så er det nødvendigt, at vi har vores åndedrætsudstyr, som består af et røgdykkerapparat, en ildflaske og en maske. Og til sidst og ikke mindst, så skal vi huske vores brandhjelm i tilfælde af, der skulle falde nogen ned. Så er vi sådan set mere eller mindre klar til at gå ind i en fuld indsats.